Det her, det bliver en meget session, hvor vi koncentrerer os om lysene og boldene. Der bliver ikke så meget med, at vi går og snakker og sådan noget, fordi det skulle vi have gjort, men det blev så meget. Tænker vi lige kigger på, hvordan det ser ud herinde. Dag, Spooky, det går igen. Vi er ude i Midtlunden. Vi har lige holdt en lille live session for jer. Det var rigtig hyggeligt faktisk. Vi tager lige en Oculus 2 her med nogle ord. Vi sætter lige device til. Det her device, det er fra Vibe, et firma fra Udenbys, som vi er begyndt at snakke lidt med. Så lad os se, om det virker. Lige nu fjerner jeg alle lyde, alle... Jeg fjerner alle elektriske ting om mig her. Når den er færdig, vil jeg tælle ned, så skulle vi kunne spørge. Nej, det er også VVE, der er den her. Hej med jer. Kan I hoppe ind her og prøve at fortælle os lidt om, hvad stedet er? Der står bare et test. Detected false reading. Calibrate. 9, 8, 7, 6, 5... Vi har Kim med fra de ukendte. Yep. Alex. Spooky-dreng. Ja. Nick, Spooky-dreng. Så tror vi har den her. Lad os prøve at få nogle ord igennem den her Oculus her. Ideen er, at I skal gå ind. Den skulle have 7.000 ord, I skulle kunne vælge imellem. Så der burde være lidt at vælge imellem. Vi har et andet kamera, som filmer på her også. Så den er der. Ja. Og vi har Kim med her for første gang. Første gang, ja. Hvad synes du om det, Kim? Det er fantastisk spændende. Det er dejligt at være tilbage i filmen. Nu har jeg jo prøvet det nogle gange gennem året. Ja, vi har hørt nogle af dine fede historier. Det er skønt at være tilbage, og jeg håber virkelig, at vi kommer til at opleve noget hjemme. Så ja, det er dejligt. Hvis der er nogen her til stede, så pus til lysene. Lad os få bolden. Skal vi spille lidt bold? Up, up. Vi må gerne vise os i jer. Ja. Er der noget tre lys, fire lys? Eller sker noget der? Kan du provokere dem på en eller anden måde? Ja, det kan jeg godt. Jeg kan provokere dem alt det, jeg vil, men jeg tror ikke, det er så godt. Måske ikke noget. Du som er her, vi befaler dig til at bevæge lyset. Et af lysene. Kan du ikke finde ud af det? Nå jo, det ene bevæger sig nu. Hvad for noget? Det er tæt på tennisbolden. Lidt smule, men det bevæger sig lidt i forhold til det andet lys. Kan der ikke nok luft? Kan du ikke puste? Kom så. Bevæg lysene. Vi ved, I er her. Det er helt sikkert. Ja, lige så sende lige nogle tanker. Pust til lyset. Pust, som jeg aldrig har pust før. Ja, hold op, der er stor aktivitet. Prøv at gå længere bagud. Bare gå længere bagud. Så vi kan se, om den... Det er lige så godt. Måske der gik den lidt i stålet. Ja. Men hvis jeg så bevæger mig frem af... Ja, prøv at se, nu vil det være lyset så. Ja. Vind og blæser nu. Der er ingen vind herinde. Der er ingen vind. Og
Prøv at se, du står helt stille. Ja. Prøv at gøre det igen. Jeg nåede ikke at få det. Ja, se. Derovre. Lige der. Ja. Det lyser med vasen. Lige der, du sagde. Ja, det kan sige, gør det igen. Nej, nu er det lige ikke. Men det er vildt, så det står lige op. Jeg tror ikke, det kan lige at gøre det på kommando. Er I søde og for... Ja, se. Ej, okay. Ej, der, lige det var jeg lige til. Er I søde og for det til at blæse i lysene? Kan I få lysene til at flakke? Skal vi måske tage en spirit test i stedet for? Ja, det kan bare rykke lidt på det. Mm, det er så en god idé. Weeps. Skal jeg holde? Vi filmer stadig. Wow. Prøv at sige noget igen. Cloud. Hvad betyder det? Det ved jeg ikke. Ja. Nej, det lyder som om han sagde come out. Come out? Ja. Prøv at sige det igen. Prøv at sige det igen. Judge. Judge? Det er jo en dommer. Slide. Slide? Ja, det er noget... Hvad er det, slide betyder? Slide, det er cirka... Eller nej, det er det ikke. Slide... Hvad er mit navn? Prøv at spørge den på engelsk. What is my name? Can you say my name? Nej. Vi kører en spirit box session. Ja. Vi tager lige en spirit box session her. Hej, kan I huske os? Kan I huske os fra sidst? Hvad var mit navn? Sagde det? Ja. Ja, det var det første, jeg hørte. Det første, jeg hørte, det var Nick. Ja, sådan her. Ja. Der var ingen tvivl. Kan du fortælle mig, hvor mit venners navn er? Kan I få puste lysen ud for os? Måske forstår du lidt bedre her. Skub til en bold. Prøv at gå ned i hjørnet, Kim. Prøv at stå helt stille, og så prøv at tænde og slukke din EMF. Og så tænd den igen, og så pege den op mod mig, og jeg skal kunne se det grønne. Hvis der er nogen, så gå over til Kim og få den der... Ej, nej, jeg når ikke engang at sige det, så gør jeg det. Jeg tror, jeg har besøg. Det er lidt vildt. Blink, hvis I er stoppet med mig. Blink, hvis I står med Kim. Blink. Ja, så blinket. Vi svarer igen. Blink igen. Få den til at lyse endnu mere kraften. Gør den rød! Gør den rød! Få den til at lyse rød! Over ved Kim! Få den til at lyse rød over ved Kim! Det er hårdt, siger det. Få den til at lyse rød! Siger det er hårdt? Ja. Tag lidt energi fra os! Tag lidt energi! I får lov til at tage energi! I får ikke lov til at tage med os hjem! Ja, I må godt tage energi. Ja, der var den. Men den skal blive her, når vi går. Blink! Få den til at blinke. Ja, den blinker. Der er helt stensikker. Jeg kan mærke kulde. Gå helt over rød. Få den til at blive rigtig kraftig rød. Det er meget koldt. Ja, der er koldt lige her. Åh, det er koldt. Der er koldt lige her, Kim. Ja, det er meget koldt. Ja, det er meget koldt. Jeg er blevet meget koldt lige her. Lige her, hele det her stykke af mine skuldre. Jeg bliver koldt. Ja.
Den bevæger sig også. Den bevæger sig også. Ja. Den ligger godt nok mest i kuglen. Hvem står bag Alex? Er han ond eller god? Der sker et eller andet der. Den ser lys rød. Vi siger ved Alex. Ja, det er det. Ja. Okay, du er kraftigt. Ja. Nå, sæt mig, hvor det er kraftigt. Og derfor din hår rejser sådan. Prøv igen at lyse rød med Alex. Lys rød, vi siger ved Alex. Den er en anden form for elektricitet, ikke? Jo, det giver sådan. Så puste lysene, jeg ved godt, det er meget bedre om. Lige nu er der slet ikke sådan aktivitet i her. Ja, nej, men der er mega varmt derovre. Ja. Jeg har da siddet koldt på skulderen. Jamen, jeg har kødt det herovre, hvor der er varmt. Jeg kan godt mærke, at der er en forskel. Vi var sidst, når benene er der væltet nogle grene. Fik I væltet dem, efter vi var gået? Ja, det gjorde de. Hvad blev I mindet? Fik de æret jeres minde? Nej. Nej. Så det er I simpelthen de ukendte? Er I de ukendte? Ja. Så Kim og dem jo noget til en, så. Vi er lige glade for, at vi kan ære jeres minde. Det vil vi gøre. Vi er meget glade for at have kontakt med jer. Ja. Det er utroligt stort. Prøv at puste lysene. Puste helt ud. Nu har jeg suget nok energi. Ja. Vis os, I kan. Jeg tror på jer. Puste til lysene. Jeg har seriøst fået det dårligt. Jeg har det, som skal brække mig. Okay. Der er noget, der påvirker mig. Der er noget, der påvirker mig. Ja, det er helt sikkert. Jeg har totalt svedetur. Jeg har sådan, det 40 grader. Ja, fuldstændig fedtvagtigt. Ja. Lad os se det lys der blive pustet ud. Nej. Jo, det er dig igen. Det var det samme med pinden. Du blev ved med at sige nej. Ja. Pust til lyset. Det højre lys. Prøv at se det højre. Ja, det sker. Og det der deroppe. Prøv at se alle lysene deroppe. Ja, nu sker det ikke. Bliv ved. Og de har været stille i lang tid. Det er rigtigt. De alle sammen blæser til højre. Undtagen en. Det er hende, der gør modstand. Ja. I andre må du overtage hende. Pust hårdt, alle sammen. Skub til en bold, jeg har taget nogle bolde med. Okay, undskyld, jeg spørger så meget. Navnet er Tom. Døde du her, Tom? Prøv lige at se den der telefon. Prøv lige at se, hvordan den har rykket sig. Ja, det er helt vildt. Det er jo for sindssygt. Ja, det er jo helt sindssygt. Den er jo snart røget ud. Den lå på mig. Ja, det er vi jo også. Vi får virkelig meget aktivitet der. Ja. Og vi så den hoppe før. Ja, det gør vi. Vi så telefonen hoppe før. Ja. Alex så den to gange. Ja, to gange. Meget røget. Ryk. Top, du. Skub til min telefon. Skub til den, I taler igennem. Ej, hvor er det klamt for det her. Ej, hvor er det klamt. Hvordan har du det nu? Ja, har det ikke så dårligt mere. Jeg føler mig ikke så dårligt mere. Det vil være, at de har suget det, de skulle suge for, at det kunne fungere. Jamen altså... Hvordan har du det? Ja, meget bedre nu. Meget bedre? Ja, det er som om energien er lille. Ja. Den kulde, jeg havde i nakken og fanden, var meget sådan, at jeg er overfladet nu. De skulle lige prøve det. Ja. Ja, vi har de her lys stående hernede ved vores spirit box og bolde og sådan noget. Jeg synes lysene det er lidt underlige. Vi har 1, 2, 3 lys, som faktisk næsten ikke er mere sterin i, hvor resten er fyldt med sterin. Og det er de tre lys, som de faktisk har rykket lidt, når vi har blivet om det. Prøv at kigge med.
is. Ja, så siger jeg yes. Det. Og der er forskel på, når du bevæger forskellige lys også. Få Kims måler til at give den gas. Lad os få den gul og rød. Få den til at blinke. Mærkeligt, der er slet ikke nogen aktivitet lige nu. Nej, for det er jo at høre, om den ser herovre. Måske derovre, måske herovre. Ja. Er du skidt eller noget? Ja, det er noget samme. Få den til at blinke. Kan jeg få min K2-måler til at blinke? Prøv at høre herhen. Det er helt mærkeligt, at du sagde hallo. Hallo? Kan du få den sorte ting, vores ven Kim står med, til at... Nej. Hun sagde lige nej, og den rykker sig ikke ud af flækken, mand. Der sker ikke en hyldende fisk. Og så tæt på, at jeg går med den, uden der sker noget, så det er ikke kameraet, der gør noget. Nej, det sker ikke. Hun nætter simpelthen nu. Ja. Vil du ikke godt få den til at blinke, hvis jeg er rigtig sød? Lad os få den blinken en sidste gang, så spørger vi ikke om lygten eller K2-måleren mere. Sidste blink. Bare sidste tegn. Det er flot. Tak skal du have. Kan du få den til at blinke en sidste gang en ekstra gang? Sidste gang? Ja, en lille smule, ja. Kan du få den til at blinke en ekstra gang? Det skal nok i rød. Ja, tak. Sådan, mand. Øj, tak skal du have. Tak. Tak, tak. Det var rigtig sødt af dig. Vil I gerne have fred nu? Vil I gerne have, at vi går hjem? Skal vi gå? Er vi velkomne? Altså, I bliver ved med at sige mit navn. Jeg ved ikke, hvorfor. Ved I, hvad jeg hedder? Ved I, hvad jeg hedder? Kan I sige mit navn? Ja, Kim. Altså, lige Kim. Kan I sige mit navn en gang til? Kan I lige sige mit navn en gang mere? Ja. Nej. Vi har spurgt dig for meget. Jeg tror, I er ved at være trætte. Ja. Nu skal I have noget fred og ro, ikke? Vi pakker det der roligt sammen. Men vi tager lige og går en lille tur ned til søen. Og så hvis I er der, så må I gerne lige dukke op.